Hej, det er Flipper, og velkommen til min kanal. Vi skal åbne VL ved vores på min account. Jeg gik 6, 14 på netto-accounten, der har jeg allerede åbnet. Så gik jeg 7, 13. Jeg tabte den sidste kamp, så jeg fik ikke den med garanteret ligang touch, desværre. Men jeg gik 7, 13, efter jeg har tabt de første 6 kampe. Det var vildt comeback, så ja, lad os se, hvad vi får. Først bliver jeg. Vi kan godt få det i gang, men det er dårligt. Vi får Claus, han fik også på min netto-account. Det er faktisk fint nok. Kan vi så få en god en også? Her, kom nu. Ja, få Claus igen. Foder, I guess, eller... Vil du så ham for foder også? Vi skal så Claus igen. Men vi tager Claus til foder også. Og så laver vi en SPC. Lige hurtigt her. Så vil vi hurtigt en SPC, hvor Claus bliver en del af det. Hvilken er for en SPC, vi skal lave? Megapakke med sjældne kort. Den kan vi ikke lave. Hvordan skal vi så? Hvordan skal vi lave egentlig? Vi laver en spiller, men vi kan ikke... vi laver ham her den første SPC. Vi har allerede en god venstre midt i Møgen, så. Og det var også dumt med to. Oh, vi har også. Jeg har også fået en pong. Jeg overvejer virkelig at bruge Navas i den SPC, eller undskyld, Navas Hernandez. Jeg bruger ham som indskifter lige pt. Vil være, vi fører ham sgu ind. Fuck det. Så jeg håber, vi kan lave den sidste på den tidspunkt. Hvis vi får for pong, kan vi også indsende. Jeg tror bare også godt, vi kan lave det med fedt, når vi har puttet for pong ind. Så har vi, nu skal vi bare have kemien. Stirling putte jeg heller ikke ind. Kan vi få lov at putte den anden ind i stedet for Stirling? Kammervenga, er det fint med Kammervenga? Det er det ikke, ej pis. Stirling, han bruger jeg ikke. Men han bruger jeg på min hold, som jeg må bruge El Genga sådan noget. Fuck Stirling. Fuck, skal vi sætte ind her? Man kan give kemien. Jeg ser det. Nej. Fyre i kemi. Spansk angriber. Så har vi den.
Sådan er dem. Bum. Jeg skal købe en spiller. Nu kan vi åbne de spiller. Vi har lige... Så får vi Claus tilbage. Bum. Jeg har lige en, der skrevet til mig, det skal de svare på. Nu skal vi lige åbne de packs lige hurtigt her. Få et board i den her pakke for SPC'en. Op med ham. Kvikset resten. Klasse K. For stort board. England. Det er Foden, I guess. Få en inform. Op med dig, op med dig, op med dig. Så kan vi også opgradere holdet med de her coins, vi får. Så det er jo dejligt. 100k. Vi skal have en touch. Kom nu med en god touch. Kom nu. Please. Få en walkout. Spanien. Det er en Thiago. Ja. Yeah. Og 2 walkouts. Og voice og ja. Gode. Gode. Og med de her 83'er. Kvise dem der, 9000. Det var ikke det bedste pakkeåbning, men det er bedre end ingenting. Men ja, hvis I kunne lide videoen, like og subscribe, og så ses vi bare i min næste video. Hej.